har arealberegninger og bestemte grader, og der har vi vores graf, og vi skal have beregnet det her areal a til x. Og hvordan vi beregner det, det er, at vi ved, at a til a0 er lige med 0, og a til lille b er lige med arealet under grafen, og vi ved, at f til x er lige med ax plus k, som er en konstant k, og f til lille b minus f til lille a er lige med a til lille b plus k minus a til lille a plus k. Og man kan så fjerne parenteserne, så det kommer til at hedde a til lille b plus k minus a til lille a plus k. Og så fordi at parenteserne er væk, går k'erne ud med hinanden, så de forsvinder. Så man kommer til at hedde a til parentes, eller til lille b minus a til lille a. Og da a til lille a er lige med 0, og a til lille b er lige med arealet under grafen, ved vi så, at arealet under grafen er, den hedder a til lille b.